Bjerget Efterskole lever op til navnet, når morgenløberne kommer forbi udsigten til fjorden. 1,5 kilometers løb til bjergets top med kig til Bulbjerg, stedet der også har lagt navn til rummet, hvor efterskolen dagligt holder morgenandagt. Her kommer vi op igen om lidt, for tiden inden morgensang og andagt går med boglige fag. Her fysik. Jo, og der vil vi meget gerne tilbyde de unge mennesker en god, solid, boglig undervisning, så de kan blive rigtig godt rustet til deres videre uddannelsesforløb. For det er jo vigtigt, at vi også ved, at det her er en skole. Det er altså et sted, man er kommet for at lære noget. Altså, når man så går herop, så det faglige, man lærer virkelig meget af at gå herop, både personligt og fagligt i skolen. Bjerget bliver egentlig bare ens hjem. Det, at vi har morgensange og synger bordvers, inden vi skal spise, det synes jeg er en rigtig god idé, for så holder man fast i det kristne budskab, uden at det bliver for meget. Jeg synes, det bedste ved Bjerget Efterskole, det er, at man får så mange venskaber, og man udvikler sig rigtig meget heroppe. Når klokken nærmer sig 10, bevæger eleverne sig op i samlingsrummet Bulbjerg. Der er bred kritik og protest mod regeringens og Dansk Folkepartis genopretningsplan her dagen derpå. Øversagen kalder det et generationstyveri, fordi det især er de 20-40-årige, der kommer til at betale. Morgensangen begynder altid med dagens nyheder. 2 elever holder styr på de vigtigste og skriver dem op på tavlen. Bagefter er det lærerne, der på skift holder oplæg. I dag er det Søren. Det bliver en endnu rigtig dejlig dag, og i dag skal vi starte med at synge Solen begynder at gløde nummer 11. Ja, Anne hun talte i går om hele det her pinsebegreb, og hvorfor vi fejrer den. Og hun kom ganske kort ind på det her med, at Helligånden den kom ned som sådan nogle ildtunger, satte sig på apostlene, så at de på den måde fik et fælles sprog, eller på den måde, sagt på en anden måde, de fik muligheden for at kunne tale et sprog, som alle kunne forstå. For dit er riget og magten er evigt. Amen. Morgensangen slutter naturligvis med endnu en sang. Med morgensangen vil efterskolen gerne inspirere de unge med det kristne budskab, fordi man på bjerget mener, det er vigtigt at få et godt kendskab til de grundværdier, samfundet bygger på. Det er tanken, at de unge på den måde får inspiration til at leve et godt liv med hinanden. I det hele taget, så tør vi jo at snakke tro, vi tør at snakke tvivl, og vi tør at snakke livsværdier og grundholdninger. Og det tror jeg, der er noget af det, der er rigtig godt for unge mennesker, at de møder nogle voksne mennesker, der har nogle holdninger, og der tør at diskutere holdninger. På bjerget er det sådan, at kommende elever altid bliver inviteret på besøg, inden de vælger, om de vil gå på bjerget. Jeg så Emilie, som gik af sidste år, hun sad oppe i flyet og spillede klaver, og så stod der 15 rundt om og sang, og de havde det bare så dejligt. Det gjorde jeg faktisk også. Ja, det var simpelthen, så viste jeg også bare, at jeg skulle have.